Vand er livets grundlag. I Danmark er vi så heldige, at vi kan drikke rent grundvand direkte fra naturen. Men hvordan hænger det sammen? Lad os følge vandets kredsløb. Når solen varmer havene, søerne og jorden op, fordamper vandet. Det bliver til usynlig damp, som stiger til vejrs. Oppe i atmosfæren køles dampen ned. Vanddråber samler sig og danner skyer. Når skyerne bliver tunge, falder vandet ned som regn, sne eller hagl. Det kalder vi nedbør. Noget af regnen løber af på overfladen og ender i søer, åer og havet igen. Men en stor del siver langsomt ned gennem jorden og bliver til grundvand. Det er denne naturlige filtrering, der gør dansk grundvand så rent, at vi kan bruge det som drikkevand. Fra grundvandet pumpes vandet op til et vandværk. Her bliver det iltet og filtreret, inden det sendes videre ud i vandrør og ud til vores huse, skoler og arbejdspladser. Når vi åbner for hanen, er det vandværket, der leverer. Når vi har brugt vandet i håndvasken, i badet eller i toilettet, forsvinder det ikke bare. Det løber ud i kloakken. Herfra transporteres det til et rensningsanlæg, hvor spildevandet renses for snavs, kemikalier og bakterier, inden det sendes tilbage til naturen. Efter rensningen løber vandet tilbage i søer, åer eller direkte ud i havet. Herfra kan solen igen starte processen med at fordampe vandet.